Hej og rigtig hjertelig velkommen her til dagens udsendelse. der skal give dig de tre vigtigste flows, alt det skal sættes op, for at få de tre flows til at fungere i Klaviyo. Det er sådan, jeg har lavet en lille spiseliste her, som vi selvfølgelig skal igennem. Noget af det, vi skal kigge på, og noget af det, som jeg synes, man typisk oversætter, er, hvorfor skal man starte med e-mail marketing, før man stort set har fået kunder i kassen. Det skal man altid gøre, fordi det er svært at få kunderne til at komme tilbage. Det første har besøgt din side en gang, du måske købe dem igennem noget Google Ads, du måske laver noget Facebook-marketing, noget TikTok, noget YouTube, hvad du nu laver og se optimering forskellige ting, for at få folk ind på siden, så er det altså noget nemmere at få dem til at komme tilbage, når de første tilmelder sig dit nyhedsbrev. Og derfor er det sådan, at den webshop, som vi kommer til at sidde og kigge på her i dag, det er en fuldstændig clean konto. Det har været lidt ved at teste nogle forskellige ting, så der er lidt noget legacy-rester <lægges> rundt omkring. Men ikke desto mindre, så er det sådan, konto, kontoen her, den vil se ud når du går i gang med det for første gang. Jeg har snydt lidt og lavet nogle af de flows, som vi skal gennemgå på forhånd, så du fri, der at sidde og kigge på specifikt de enkelte flows, hvordan man sætter en mail op og sådan noget. Men jeg skal nok kort komme omkring der og alle de tips og tricks, der skal til, for at du kan få det samme fine resultat ud af din klaviyo som jeg har fået her, eller som jeg får her i dag, når udsendelsen her, den er ved at være slut. Det vi skal kigge på, det er velkomstflowet. Vi skal kigge på at sætte tabkur op, Tab kur selvfølgelig den her med, at folk kommer ind på sitet, vil gerne have dem til at putte noget i kuren. de putter noget i kuren, og så skal vi selvfølgelig kunne løbe efter dem med en e-mail, hvis der er sådan, at de er tilmeldt til dit nyhedsbrev. Det er en, en af de flows, som rigtig, rigtig mange af dem, de sætter, op, man kan sige, der sætter op, man sætter op først, når man begynder at arbejde med e-mail marketing, det er en rigtig god grund til, for det er faktisk et ret effektivt flow. Så kommer vi selvfølgelig også til at kigge på browser band, men... Godeste. Jeg er meget skum i. <tryk> når nu jeg siger naturligvis, så er det fordi, at Browser Bandman faktisk er et af de flow, som jeg synes, mange overser. Og i Klavio er det altså ekstremt enkelt og nemt at sætte op. Og alle de her ting kommer vi om i dag. Men inden vi kommer så langt, så handler det jo lidt om, er det hønnen for ægget eller ægget for hønnen. Nu er der ikke rigtig nogen mennesker på det her site, så det jeg starter med at gøre, det er lige at lave en pop-up. Så når folk de rammer dit site, de rent faktisk kan tilmelde sig. De nyhedsbrev. Uden en pop up uden tilmelding, så kommer vi ingen vegne, og Klavio har faktisk nogle ganske udmærkede metoder til at gøre det på. Jeg tænker egentlig bare, at vi hopper på computeren her med det samme, og skal jeg vise dig, hvordan man gør. Det man gør, når man logger ind i sin Klavio konto her, er jo relativt det er simpelt. Vi er på dashboardet her, man trykker på det, der hedder Sign Up Forms. Og jeg har lavet en enkelt pop-up herinde i forvejen, den skal vi prøve at løbe igennem en god anden gang, men dybest set så handler det bare om, at folk kommer ind i kurven, så kan de klikke på et link for 10% rabat, og så bliver det automatisk trukket fra. Og det er noget, man kan, hvis du noget med FUCOMMERCE at gøre, hvis du har et spørgsmål til den type af pop så læg lige en kommentar under videoen her, så skal jeg selvfølgelig nok vende tilbage til dig. Det der er i det her, det er, at nu skal vi prøve at lave, eller ikke prøve, vi skal selvfølgelig have lavet en signerform. form. Og jeg har allerede installeret min snippet til, jeg trykker bare her, create Form, og så dukker der en stor mængde af forskellige forms op herinde. Og øh, min klare anbefaling er, at du laver en, der gælder på desktop, og en, der gælder på mobiltelefon. Nu, nu vil jeg bare lave en enkelt her i dag, for det godt godt blive måske lidt kedeligt at kigge på to stort set ens flows. Men det, der er i det, det er, at når du laver den til desktop, som du vil gerne vil have billedet på, når du laver den til mobiltelefon, så laver vi nu en billed. Vi laver den uden billede her i dag, og så kan jeg bruge den både på desktop og mobiltelefon, så kan jeg vise dig, hvordan man sætter sådan en op. Det er faktisk rigtig, rigtig enkelt at gøre. Det man gør her, det er, at vi tager, vi vil godt tænke os at få samlet en, e-mail, e der er sammen her. Den her er jo så lavet til mobile flyout. Jeg vil godt tænke mig en pop-up. Den her, vi tager den pop-up, der ligger hernede. Det er sådan en skabelon, der er lavet på forhånd, så skriver jeg bare her. Pop-up mobil. Og så kalder jeg lige den her desktop i dagens anledning, fordi så har vi lige fået lavet en her til begge dele. Bare så hænger det jo sammen. Nu er det så, at man skal vælge den liste, som det er, at den her pop-up her, det vil sige, når folk tilmelder sig, hvilken liste skal de så på. Man kan lave lige så mange lister, man vælger i system, Lige så mange segmenter man har lyst til. Der kommer de, for at løse systemet, kommer en, der hedder newsletter, og det er den, vi bruger her. Så jeg tager den her, der hedder newsletter, og så trykker jeg på create form. Nu er jeg faktisk allerede rigtig godt i gang med at få det her lavet. Nu er det sådan, der er et lille billede oppe i toppen. Det vil jeg gerne fjerne. Jeg ønsker ikke billedet på den her på. Det fjerner jeg bare. Og så har jeg faktisk lavet... Jeg har været så fræk, at jeg på forhånd her har lavet en tekst, så vi ikke skal sidde og bruge en hel masse tid på at skal gøre alle de her ting. Og du er selvfølgelig velkommen til at lave din egen tekst på din side, når der er. Vi trykker bare her, og så siger vi sæt ind. Åh, oh, for sådan, det gør vi så ikke. Vi trykker derinde. Sådan der. Så skal vi lige have fjernet de dele der. Sådan der. Sådan der. Og så tager vi den tekst her, der sparer spar 10% på kundeklub og så videre, Den sætter vi ned i den her nede. Sætter bare en der i stedet for. Sådan der. Spar 10% i medlem. Og den der op, der er, den sletter vi bare. Sådan der. Væk med den blok. Sådan der. Og så tænker jeg faktisk lige, at vi tager en lidt anden teksttype. Jeg synes måske, den der teksttype her, den er sådan lidt... Ja, jeg kunne godt tænke mig en anden. Jeg prøver at se, om vi kunne finde en, finding, der måske var lidt bedre. Jeg tror, at vi tager fint på tiden. den er jo så kedelig igen. Lad os tage og finde en her, der passer godt ind i det, vi gerne vil. Vi tager den der, og så siger vi, den lige skal være. jeg synes ikke rigtigt, jeg kan finde nogen her lige sådan, at den, jeg gerne vil have Lad os prøve, at vi kan finde en her. Der var den. Den kan jeg godt lide. Og så gør jeg lige den her skrifttype en lille bitte smule mindre, for den er meget, meget stor helt oppe i den der. Så vi siger lige sådan der. Det kan stadigvæk godt ses på site. Det er rigeligt really fint, det her at gøre på den måde her. Sådan der. Så er den done. Og så hernede, der kan man så skrive øhm, en god teaser-tekst. Det er at skrive, ja tak, jeg vil gerne spare 10%, det her, når jeg lavet foran. I stedet for, at den sætter jeg så bare ind her. Bum, Sådan der. Så er det ligesom på plads, og så hernede, der kan jeg så sige, ellers tak. Den skal så lukke formen. Det er standard. Ja, det vil sige, når jeg putter min tekst ind hernede, den der hedder nej tak, der skriver jeg bare her, ellers tak. Ellers tak. Sådan der. Eller stakker. Det kan folk godt finde ud af, det kan lukke den. Nu er det så sådan, at vi selvfølgelig skal have en lille disclaimer tekst på nede i bunden. Det er lidt vigtigt, ellers så får du noget ballade. Vi skal selvfølgelig gøre folk opmærksom på, at vi er medlem af et nyhedsbrev, og at der selvfølgelig er selvfølgelig en privatlivspolitik på site, og den har jeg allerede lavet. Klar også, så vi ikke skal sidde og bruge så meget tid på den. Du bliver jeg samtidig medlem af, så videre. Den sætter vi lige hernede. Der kan man gøre det meget simpelt, at man lige trykker på at Blocks, og så vil jeg gerne tilføje en tekst, så tager jeg som tekstblokken, kaster over hernede og smider ned i bunden. Sådan der. Og så sætter jeg min tekst ind. Sådan der. Og så gør jeg det, jeg lige markerer teksten en gang. Og så gør jeg den altså lige noget mindre, for den er meget stor. Og så centrerer jeg den her. Sådan. Og så gør jeg lige det, at jeg bruger linket knappen her på den nederste del. Så vi lige får et link, og der har jeg altså sagt, jeg har lagt min privatlivspolitik over, orden, der hedder på t Private Policy, og så trykker jeg på Apply, og så er den sådan set klar Hele vejen igennem, og helt som den skal være Nu er det sådan, at den pop-up meget, meget stor og meget bred Og man kan godt gøre den mindre Der går man ind i Styles, der kan vi her tage for eksempel Small Og så kan vi jo gøre det, at vi lige gjort den lidt mindre høj Jeg synes den er meget, meget høj Vi gør den lige så lille her, som vi kan Sådan der, og så har vi her De enkelte knapper kan vi faktisk også ændre afstand på jeg kan lige fjerne top og bund på den der Sådan der og oh, så tænker jeg, at den der, det er okay, ja tak, jeg vil gerne have 10%, og det der med klubben, det er også fint, Det der kan man nok også lige her, måske lige, lige gøre den lidt mindre igen. Grunden til den her, det er noget, at den bliver større end den er her, det er jo noget at gøre med, at når den rammer så skal den helst ikke fylde for meget, den skal være nem og simpel og enkelt at lukke ned på bitefonen, uden den fylder for meget. Nu er den i hvert fald lavet her. Sådan, sådan her kunne power vi godt se ud, så kan man jo selvfølgelig eksperimentere med forskellige farver og forskellige indstillinger, forskellige tekster og sådan noget, og lave en A-B-test. Det springer vi lige over i dag. Nu laver vi lige pop dem her, så vi ligesom er i gang med noget. Lad os prøve at kigge lidt øh, på de næste trin her. Det vi så gør her, det er at vi har et succestrin, og herinde der er det så nemt og, og smart lavet, at man skal bare skrive sin værdikode ind, så skal, kan folk trykke på ikonet her, og så bliver det faktisk kopieret til deres computer eller til deres øh, ja, til deres computer, deres mobiltelefon. Og rabatkoden her hedder velkommen, så det er jo når man kommer ind på Sejden, så trykker man bare på velkommen. Så kan man herover skrive velkommen til. Velkommen til, eller hvad man nu har lyst til at skrive. Jeg skal bare velkommen til. Gør lige teksten lidt mindre. Sådan der. Her finder du din 10% rabatkode. Den er også sendt til din e-mail. Sådan der. Og den er også en lille smule stor, den gør vi altså lige lidt mindre. Sådan der. Og så kan vi faktisk gøre det, vi laver en teaser. Teaseren er sådan en, en ekstra felt, vi kan lægge hernede i hjørnet. Den kan have forskellige former. Det kan være cirkel, den kan være ned et hjørne, som den ser ud her. Vi kan lægge forskellige billeder på. Jeg vil sådan set bare gerne slette den der knap, så den remover jeg lige en gang. Og så vil jeg hellere lave min tekst hernede i stedet for. Det kan vi så gøre her. Jeg skriver her. Spar 10%, klik her, og oh, KLIK, klik her, og så kunne vi jo lige sætte det ind i midten, sådan der, og så kan vi jo sige medium størrelse, det er vel okay, så kunne jeg godt forestille mig, baggrundsfarven her, den skal være sådan lidt skrigende i det, så vi kan finde en flot gul cool farve her Sådan der Ja, den er fin og Så skal vi have Den tekst skal nok være en kendende større Nej Jeg tror bare jeg holder den i 14 Og så gør jeg den herovre som bold Sådan der Nu er den nem at få øje på hernede Jeg tror lige vi gør det At vi lige øger størrelsen på den øverste del Sådan der Spar 10% klik her det, der så sker, der når folk klikker hernede, så vil pop-up'en komme frem, og så kan de rent faktisk og udfylde den igen. Nu er vi sådan set klar med den her pop-up, og det eneste, jeg skal gøre nu, det er at trykke på Publish, og Publish den her, og så vil pop-up'en komme ud på sitet. Nu skal vi selvfølgelig have lavet vores, velkomst, øh, vores velkomstlov. Vores velkomstlov, ja, Jeg har vi så pop-up'en igen. Det, vi nu skal have gjort, det er at vi selvfølgelig lige trykke her på Exit herover. Lige inden vi ryger over til selve velkomstlåsen, så tænker jeg lige, at vi tager den på tavlen i gang, fordi der er faktisk nogle ting her, som man lige skal være opmærksom på. Der er forskellige måder at lave sit velkomstflow på. Jeg kommer til at vise det her meget simple velkomstflow, lige om lidt, og lidt mere komplekst bagefter, men lad os lige prøve at ryge over på tavlen en gang. skal jeg prøve at vise jer her, hvordan man får lavet, eller vise dig her, skal jeg prøve at vise dig her, hvordan du får lavet et rigtig godt velkomstflow. Det det jo handler om, det er, at man kan forestille sig her, at vi har et, et velkomstflow, Og der er typisk sådan, man kan groft set dele det op i to forskellige. Der er en, hvor du minus rabat, og så har du en, hvor du faktisk plus rabat, altså giver en rabat. Og det er den her over med rabatten, som jeg vil vise lige om lidt. Det, man kan gøre med sin velkomstmail, det er at man skal huske, at når man sender sin velkomstmail den første gang, så det er det der, vi byder folk velkommen. Det er det første indtryk, de får dig af din forretning, og derfor er det vigtigt, at du gør dig nogle overvejelser, hvordan du har tænkt at gøre det her. Hvis du har en rabatkode, så er det en ting. Hvis du ikke kører med rabatkode, så er det en anden ting. Man kan også gøre det, at når folk har købt noget, man faktisk sender et velkomstflow. To, det vil sige, at når de har købt en eller anden vare, så kan man bagefter gå ind og lave det næste velkomstflow. Det er to forskellige ting, men det er velkomstflow, vi koncentrerer os om at lave lige om lidt over på computeren, det, er det der ligger herovre. Flowet herovre, det består typisk af en 5-10 mails. Og de kommer typisk i en, en rækkefølge hernede af, og det er meget fint, hvis man kan lave de her mail her, sådan at det er en slags, skal vi sige, uddannelse af brugeren. Det er det, du skal forestille dig, du skal lave. Du skal uddanne, hvorfor skal brugeren købe hos dig, hvad er det for nogle varer, du har, hvad er det for en produkt, du sælger? Hvorfor har du valgt dem? Er der nogle særlige ting, som du kan, og som andre måske ikke er så gode til? Noget, som du kan, kan man sige, uddanne brugerne i, i din webshop, og den måde, som du vælger at agere på dine sociale medier. Alle mulige ting kan du putte ned i de her mails, som ligesom er med til at knytte brugeren tættere på din e-mail, eller tættere på din webshop, og selvfølgelig også dine e-mails i fremtiden. For det der i det der, når folk har tilmeldt sig noget, så er åbningsraten væsentlig højere, specielt hvis de lige har købt noget første gang så det er det rigtig fint, at kan sende sådan en helt flow her. Så jeg vil sige, hvor lang tid skal der være imellem hver mail? Ja, det er jo lidt et temperamentspørgsmål, men sådan en til, til tre dage vil jeg nok sige, at man nok vil en god idé at sætte op i sådan et flow som det her hvor man lige giver folk en chance for at fordøje den første mail, før man sender den næste, eller afhængig om putter en video i, altså et link til en YouTube-video, eller hvad man gør for at få folk til at blive uddannet det her Det er en rigtig god måde at lære folk i din, din webshop at kende, og hele de produkter, du har. Herover der har vi den helt anden type af e-mails, kan man sige, velkomstflow, Og det er det, vi lige er ved at have lavet over. Vi har lavet pop-up nu. Folk, de rammer pop upen det er noget med spar 10%, og så skal der selvfølgelig være en e-mail her, hvor vi siger velkommen til og så videre, og man kan selvfølgelig minus de her 10%. Og så kan man lave en mail nummer to hernede. Nu er det sådan, at de her velkomstflow i Klavio, de er bygget sådan op, at man kan sætte et filter op i toppen, der betyder, at folk de har købt noget, så stopper flowet. Så det vil sige, at hvis de har foretaget et køb, når det her flow det er gået i gang, jamen så stopper det. Så det vil sige, at hvis man køber noget her, hvis nu man forestiller sig her, at de køber noget, og den første e-mail, man får sendt til dem, så får de ikke resten. Ligesom den sidste mail hernede, den modtager de heller ikke, hvis det er, at de har foretaget et køb her, eller op i, i, allerede op i den første mail. Så på den måde, der er man sikker på, at man ikke kommer til at sende alle de her mails til folk. Den næste mail her, den bliver en lidt uinteressant. Det man laver i den mail her, det er en, har du brugt din kode, husk, husk, kode, altså vi, vi byder dem sådan velkommen i den første mail, giver dem koden, det er dybest set derfor, de har tilmeldt, altså, det er egentlig ikke så meget andet mere end det, value proposition, den her, det var, at vi vil gerne give dig 10% rabat, jamen, så skal de have 10% rabat, niks vejder, den næste mail, har du husket at bruge koden, husk på, vi ved jo, at folk ikke har brugt den endnu, og hernede, sidste chance, Fordi vi ved jo, at det ikke har brugt den endnu, så de har sidste chance for at nå at få brugt koden, når vi når hernede i bunden. Herovre, der har vi, kan vi i princippet lave lige så mange mails, vi vil. Og vi kan gøre det sådan, at når folk har købt noget, så ryger de automatisk over det flow herover, Der kan man selvfølgelig gøre det, at når de har købt noget, at man lige smider en tidsforskydning ind her, måske på tre dage, et eller andet. Hvor vi så bagefter begynder at gøre opmærksom på, tak fordi du har købt noget af vores webshop. Vi vil gerne lige benytte lejligheden til at fortælle lidt om, hvad det er, vi kan. Og så hele det her flow, velkomstflow herovre den Lad os lige prøve at få lavet sådan en flow her. Det er faktisk, det er faktisk for farve nemt. Nu skal vi se, hvordan vi gør. Det er simpelthen lavet så simpelt, som man næsten synes, at det kan være løgn. Det vi gør her, det er, at vi går ind i Klæbio selvfølgelig. Og øh, herover der trykker vi det, der hedder flows. Ja, det giver vel sig selv et eller andet sted. Der er allerede et par flows lavet herinde, og det lovede jeg også, at I ville gøre, så du skulle sidde og bruge tid på, at jeg sidder og klikker på det ene eller andet. Men jeg viser lige helt basis, hvordan du skal starte det op, fordi Klæbio kan faktisk gøre det her for dig super nemt. Det man gør, det er, at man trykker har i hjørnet på Create Flow. Og så herinde, der vælger du simpelthen bare dit velkomstflow. Du kan skrive Welcome. Og så kommer der faktisk et ganske simpelt uh, velkomstflow op. Jeg trykker bare på den, der Standard. Det er det her med tre mails, som bliver sendt i en serie. Og dem, uh, dem har jeg allerede lavet. Så vi er fri for, at skal sidde og bruge så meget tid på det. Lad os lige prøve at kigge på, hvad indholdet så er i de her mails. Det før... Den første her, det er... Velkomstmailen, den er her. Og... Uh bare lige for at tage det måske lidt komplekse. Først, der er et filterhop. Hvis jeg klikker på filteret her, så står der så bare, at vedkommende, det kan man vælge ud fra en masse forskellige varianter, og det er bare at kigge løs. Vedkommende her, hvis de, placeret, de skal have placeret 0 ordre siden det her flow, det startede. Det vil sige, at hvis de har foretaget en ordre, inden den første mail, den ryger afsted, hvilket vil være fantastisk hurtigt, fordi så skal de faktisk stort set gøre det samtidig. Det kan ikke lade sig gøre så bliver den her mail selvfølgelig sendt til dem, og det næste vil så være, at husk at bruge din rabatkode på 10%, og den sidste, sidste chance, bruge din rabatkode i dag. Lad os prøve at kigge på indholdet i de her mails. Hvis jeg her trykker på Edit på mailen, så er jeg over her. Tak for din tillid. Her er din rabatkode på 10%. Velkommen til. Og her har vi så vores, øh, vores produkter liggende her. Der står også her de mest aktuelle tilbud nu. lige nu. Lige prøv at trykke på Edit mailinger. Det er jo sådan, at de her mails, de indeholder nogle forskellige produktfeeds også, og det skal, jeg skal nok vise produktfeedet lige om lidt. Nu tager vi lige indholdet her, ryger over til produktmail, eller produktfeedet, og så ryger vi lige tilbage til de sidste to mails, så er det hele med. Herinde der har vi så velkommen til t-shirt.dk, fordi jeg har valgt at bruge det samme billede, som jeg har i toppen, så der er en genkendelighed der. Dejligt at se, der har en rabatkode på 10%, og hernede der er de mest brugte tilbud, mest købte tilbud lige nu i webshoppen. Og her skal vi så have valgt et flow. Og her der tager vi simpelthen og siger, at vi bruger det, der hedder Vu Popular All Categories Personal. Og jeg skal nok vise dem lidt, hvordan vi får det her gjort. Så skal vi skrive se mere her, så bare her på gem. Yeah. Sådan der. Nu er flowet tilrettet til den person, der rammer her. Det vil sige, at hvis flowet, hvis nu folk har hvis nu man kommer ind på site, og man begynder at klikke lidt rundt på noget, og man så efterfølgende klikker på tiser nede i bunden, og man tilmelder sig, så kan det faktisk godt være, at Klebe er heldig. kan nok gribe nogle af de ting her, som folk de ved, hvis de ikke ved, eller flået her, ja, hvis nu de ved, hvilke produkter de kigger på, så dem der kommer ind, hvis man ikke har noget data på brugeren overhovedet af en eller anden årsag, Jamen, så vil der komme de mest populære veje. Jeg skal nok vise dig, hvordan du lærer det her flow her lige om lidt. Det er super smart, for den kan faktisk finde ud af det her for dig. Det er særlig interessant i mail 2 og mail 3, fordi der er det jo sådan, at der har vi i hvert fald noget historik på folk. Vi ved, hvad de har været rundt og besøg, hvis de har været på site siden, og så kan vi skyde det efter dem som værende de mest øh, solgte varer, eller mest øh, populære tilbud lige nu, så det er det faktisk tilrettet til den enkelte person. Og jeg går også ud fra, at det er de mest populære for personen, så derfor kan at kigge på dem. Så det er jo ikke helt løgn. Lad os prøve at kigge på det. Nu er den ligesom klaret hernede, og der er egentlig ikke så meget mere i det. Man kan selvfølgelig lige gå ned i bunden her og lige rette til, for det står på engelsk. Det vil jo måske nok være en god idé lige at skrive her. Du kan afmelde dig her. Sådan der. Så er det i hvert fald alt sammen, som det skal være. Sådan. Og vi siger safe and return. mærket. Nu springer vi lige lidt i det, for jeg skal lige overvise dig, hvordan man laver det her produkt, fordi det er snublende simpelt. Hvis vi går over i det, der hedder Product Vi trykker lige på exit på den der. Og så hopper vi lige over her i den her nede, der hedder products. Så jeg trykker på den en gang. Så her under, der ligger alle de produkter, jeg har i mit webshop, de ligger her. Hvis jeg så går over og kigger på den her op, der hedder øhm, product feeds, så ligger min produkt her. Når det er det samme, man trykker bare på create new product feed heroppe. Det man gør, det er, at man her siger, at jeg vil gerne have den her, der hedder Vue Popular All Categories Person. Jeg har selv kaldt den sådan, det kan man gøre, som man vil. Det vi gør her, der er at skrive produkter, som en kunde har set på tidligere. Hvis det er sådan, at det er en begrænset, hvad vi har af, folk, af, af, af viden fra folk herinde, så kunne det så altså, gør vi simpelthen det, at vi udfylder med de bedst solgte produkter. Man kan også have de mest solgte og mest sete produkter i webshoppen over de sidste, lad os bare tage den her tre dage, fordi det er tøj, vi er med at gøre. Det kan godt være, hvis man har en webshop, hvor produktet er stationært. Det jeg tænker her, det er, at hvis det er en tøjbutik, og du sælger uldstrømper, og du sælger ankelstrømper, så vil man sådan sidst på året faktisk risikere, at folk de kommer til at sidde og kigge på ankelstrømper, fordi det er dem, der har været solgt mest. Når det begynder at blive koldt udenfor, så skal vi selvfølgelig uldsokkerne ind. Så det er et ret godt eksempel på, at det faktisk er lidt vigtigt, at man vil det her sat rigtigt op, sådan at man siger, at det skal være de mest solgte og mest sete inden for de sidste tre dage, hvis man har nogle produkter, der flytter sig meget, og som er periode- eller sæsonafhængige varer, har man noget, som ligger længere tid i sin butik, man bruger, måske man sælger måske møbler, eller helsekost eller noget andet, hvor man kan sige, at der er måske en længere, længere, sæsoner på det, der ikke rigtig er nogen sæson, så er det en god idé at holde den på 90 dage, så får man ligesom et mere, mere spand med det Nu tager vi den 3 dage her. Så kan man vælge her at fjerne nogle kategorier, hvis man har nogle ting, man ikke vil have med i, sin, i sit, i sit view her. Jeg synes, det er sådan set meget tilfreds med, at det ligger der, så jeg trykker her på Save. Product feed, og så er den sådan set lavet herinde. Nu skal vi lige tilbage til vores flow. Vi trykker på flowet. Vi trykker på velkomstserien. Vi trykker på mail nummer 1. Vi editerer den en gang. Jeg skal lige være sikker på, at mit produktflow nu stadigvæk er. For nu fik jeg ændret i det. Så er det her stadigvæk. Det ligger her lige så fint. Der er, jo der er nogle par produkter, som der selvfølgelig skal pilles ud. Det kan jeg godt se. Nå, det må jeg lige få gjort senere. Udmærket, jeg trykker her på done. Den næste mail, den går så en time efter. Her kan man gøre en rigtig, en rigtig smart ting. Man går ind og siger, jamen jeg vil gerne have, den skal vente en dag. Det gør den der, og så vil jeg gerne sende den her om aftenen. For jeg tror, at når folk er gået i seng, eller når deres børn er gået i seng, og man sidder lidt der nu i sofaen om aftenen, så er det måske meget godt, at der kommer den her, husk nu at bruge det 10% rabat, og så tænker jeg, at det er der, vi kan få folk til at bruge rabatten. Så der er jeg valgt her, man kan også bare sige, at man egentlig bare gerne vil have den sendt en dag efter, men jeg synes, at tidspunktet er smart. Så siger vi her, hvordan ser den her mail så ud. Lad os prøve at preview den en gang. Den ser ud, som den gør her, og der er igen nogle problemer med selve feedet der, produktfeedet. Det er nok fordi, at det er lidt det her med det her legacy, der ligger lidt og rører rundt. Lad os lige prøve at kigge på den en gang. Tryk på edit en gang. Så kan vi også lige se, hvordan mailen er bygget op. Husk at bruge din 10% rabatkode. Tryk lige på edit der en gang. Så ryger vi her. Her har vi så, at du fik brugt din rabatkode. Du kan stadig nå bruge din rabatkode, som er velkommen, og et link til sitet. Og så tager vi det her feed, og det bytter vi så lige til personal. Sådan der. Trykker på gem, og så er den også fint. Sådan der. Save and return. Og så tager vi lige den sidste, og så har vi faktisk fået lavet et helt feed. Den venter altså lige to dage med, og sender lidt senere end den første mail, eller mail nummer to. Og det er sidste chance. Tryk lige på edit på denne gang. Og sidste chance, at bruge rabatkode i dag har du set på udvalget spørgsmålstegn, og sådan en lille, med en lille, sådan en lille emoji med en finger på. Man kan godt bruge nogle emojis rundt omkring, det er faktisk en rigtig god idé at gøre det. Jeg tænker også lige, at vi gør det, at vi her lige smider et, et ur ind, for eksempel sådan et, et kubur og sådan en væk Er der ikke sådan en emoji med det? Det tror jeg faktisk nok, der er et eller andet sted. Så skal vi se, om vi kan finde den her. Emoji for et ur. Bum, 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 bum. bum. Det kunne jo godt være, at den her et eller andet sted. Det må være her et eller andet sted. Hm. Der var den. Ja. Sådan der. Ligger også lige en emoji ind. Foran. Sådan der. Så er det i hvert fald sidste chance. Det er man slet ikke i tvivl om. Så kan vi gå over i selve e-mailen her. Hov, oh, så skal vi over i selve e-mailen og redigere den. Og her der har jeg gjort en lille træk. Fordi jeg vil gerne have folk de virkelig ser det her i sidste chance Så jeg har lavet den her knapfarve om Knappen hernede den er ikke grøn som ligesom den anden sted Og den måde man laver knapfarven om er relativt enkelt Så jeg klikker på den Så kan jeg gå ned i block styles Og så er der adgang til alle attributter inde i, øh, i knappen her Man kan også så gan fjerne den på en desktop Eller en mobil og Lave to forskellige versioner hvis man har lyst til det Men nu har vi sådan set øh, fået lavet vores fine knap hernede Med en gul farve og det, det er sådan lidt via netto -travlt. Nu gør jeg det at jeg lige går ind og smider det her Jeg synes måske det var en meget god idé lige at få det der den der med heroppe også, fordi det er jo sidste chance, den er meget sjov lige at få den med, så er klar over det sidste chance, når man åbner mailen, så skal vi lige tjekke produktfeedet her en gang, det er nok det forkerte, ja, vi skal have det produktfeed på, Gennem og luk, og så er den velkomstmail, så er det her velkomstflow, faktisk lavet færdig og klar til at blive skudt afsted. Så det er måden, man gør det på, så kan vi have trykke på exit. Og nu er det jo sådan, at den allerede er koblet op til vores newsletter, og den bare kan blive fyret af sted. Så det er faktisk det vigtigste flow, man kan få lavet på sin, øh, sin, øh, sin webshop. Jeg kigger lige på pop igen. Jeg glemte faktisk lige det her med at vise dig, hvor du kan tænde for den. Om den skal køre på desktop, eller om den skal køre på øh, mobil, eller den skal ramme begge steder. Det glemte jeg lige at vise dig. Så det tror jeg lige, vi tager. Det handler lidt om her, at vi går ind i øh, sign up Flow. Så nu har vi så lavet vores fine pop-up, der ligger her. Mobil, desktop. Jeg trykker lige her på Edit Form så går der ind i det, der hedder Behavior, og herinde, der kan du faktisk sige Desktop, Desktop Only, Mobil Only, det kan man gøre her. Ligesom man kan sige, hvem må den ramme den her, hvis nu man siger, Don't show to existing Klaviyo profiles, man kan også sige, at den skal bare vise til alle besøgende, man kan også gøre det, hvis man har en særlig pop-up, man kun vil have den til at ramme i et given segment, eller en given liste, alt afhængig af, hvad man har lyst til, så der er virkelig mange muligheder, den pop-up her. Men det vigtigste, når du laver den pop-up den første gang, det er de ting, der ligesom er nævnt her. Så vil sige, don't show again after submitting. Det vil sige, at de trykker på den der dernede. Altså submitting, close form and go to UL action. Det er den dernede. Fem dage, synes jeg er for meget. Jeg sætter den til en dag. Jeg vil godt være lidt aggressiv. Jeg vil godt have nogle tilmeldinger til nyhedsbrev. Så trykker jeg her på publish change. Og så er den faktisk ude i verden. Det var det ene af de flows, som jeg tænkte, jeg lige ville vise dig her. nu er vi i hvert fald i gang med det, der er lavet velkomstflow. Og vi har styr på tingene. Noget andet, du kan gøre, det er faktisk at lave et velkomstflow. Nummer to. Det kunne jo godt tænkes, at folk de faktisk ikke har fået købt noget endnu på din øh, webshop. Lad os lige prøve at kigge, hvordan man kan lave det, for det er faktisk en rigtig god idé. Det kan godt være, at du lige skal have en absolut sidste chance for at bruge den her rabatkode. Det kan man gøre på følgende måde. Det man gør her, det er, at man skriver hernede, at efter øh, sommeren, så er det to Welcome Flow 2 ikke købt endnu. Og det er en, et segment herovre. Hvis lige prøver at hoppe over her en gang. Og siger, ikke købt endnu segment, det er den her. Og øh, den måde, man laver et segment på, er faktisk relativt simpel. Der er ikke nogen i det endnu. Det er helt nyladet det her. Jeg trykker her på redigere definitionen, eller redigere, hvordan folk kommer i det her flow. Og øh, så skal man selvfølgelig have lov til at kalde det frem. Det man gør her, det er, at man siger, når nogen har modtaget en mail mindst. Hov, oh, den er helt galt, den her. Øh, det skal vi lige have på, det her. Velkomstflow 2 har ikke købt noget endnu. Har fået mindst tre mails jeg vil gerne have, at de skal have modtaget tre e-mails. Der er tre e-mails i vores velkomstflow, så ved, når de er ramt den her tre gange. Ej, der? jeg gør noget andet? Jeg sætter den til 5, fordi så har de fået to andre e-mails undervejs, og så får de den her. Det vil sige, at de har modtaget de tre velkomstmails og to normale nyhedsbreve, og så får de den her. Det er det, vi gør. For så kan det godt være, at det bliver lidt meget. Det er det, vi gør. Så jeg sætter den her til 5, så er den i hvert fald rådet godt ind. Der står der her, og der står også her, at personen her, when someone has done or not done, placed order zero times over all, zero times over all time, og så er det jo logisk nok, at så har de ikke lavet en ordre nu i webshoppen i hvert fald ikke ud fra det data, vi har på dem. Det kan jo godt være, at der er nogen, der har købt noget, som ikke har været til med nyhedsbrev, så kan vi selvfølgelig ikke spore dem. Det er jo fair nok. Men det, der ligesom er pointen her, det er, at de får altså de tre velkomstmails, og så får de de to andre. Skal vi give dem nogle flere end fem mails i alt? Det kunne jo godt være, at vi måske skulle sætte dem til 7 Ej, vi sætter den til 6 mails. Det kan man selvfølgelig sidde og teste lidt på. Det er jo meget sjovt, hvis man går ind og kigger på det her. Og man kan at arbejde med de ting. Men når du har lavet dit segment, du bliver enig med dig selv om din strategi, sådan der, så trykker jeg på Update Segment. Nu hopper vi lige over til flowet herovre. Flow, den ligger der. Sådan der. Og så kigger vi lige lidt nærmere på vores velkomstflow, som jo ligger hernede. Og den er lavet ud fra det samme princip som før. Der står her, måske kan du bruge en rabatkode til shoppen. Lad os prøve at kigge på denne gang. Edi denne gang. Vi skal nok have ændret flowet herinde, tænker jeg. Vi har en lille gave til dig. Måske kan vi ikke Bla, bla, bla. Velkommen din rabat. Uh, se, der er det her flow igen. Der er den her, der produktfeed, som jeg lige fik lavet om før. Det skal vi i hvert fald lige have ændret igen. Så det vi gør her, hopper lige herned. Det mest populære tilbud lige nu er. Og så bruger vi igen den her personalized. Sådan der. Og så får vi den, øh, den, rigtige på. Save and return. Sådan. Og så gør vi det samme med den sidste. Igen to mails. Igen det samme flow som før. At øh, hvis folk, de begynder at, når folk rammer, når kommer ind i der flow, så må de ikke, hvis de laver en ordre på den første mail, så får de ikke mail nummer to. Så på den måde har jeg styr på min, øh, min e-mail. Så jeg tager lige og... Vil du ikke have din gave? Sådan en tudesmiley, vi har en lille gave til dig. Trykker på edit. Og så gør vi lige det, at vi retter vores bit til hernede. Sådan der. Og gør den personificeret, Gemmer den. Save and return. Nu har vi i hvert fald budt folk så meget velkommen, som vi overhovedet kan. Det næste flow, vi skal have lavet, det er selvfølgelig TabQ. Og det her med TabQ, det synes jeg lige, vi hopper over på tavlen i gang, for lige at tage kan vi sige, strategien omkring det, og hvorfor det er en god idé at lave den, og hvad reglerne de er. Først og fremmest så er det sådan, at når man bruger Klavius, så kan man være 100% sikker på, at der ikke er nogen, der modtager en tab hvis de ikke er medlem af dit nyhedsbrev. For det må man jo ikke. Men den måde, det fungerer på, bare sådan du med, hvis du ikke lige kender til konceptet, det er, at vi har her en besøgende, som sidder foran sin computer, vedkommende får en e-mail eller har tilmeldt sig på den samme computer øh, fra dig. Så hvis de ikke har, hvis, de ikke har, hvis nu det for eksempel siger, at nu tilmelder jeg mig for eksempel via min mobiltelefon, så kommer op på min computer, så er det ikke sikkert, at vi kan spore på tværs i de to medier. Det kan vi som regel ikke, men hvis vi kan, så er det super cool, men det kan vi normalt ikke. Så det her med, at folk de har fået en e-mail og klikker på et link i en mail, så er vi i hvert fald helt sikre på, at TypeQ kommer til at virke. Lad os bare sige, at de klikker på et link, rører ind på din webshop, sådan der, og de finder nogle ting, og dem kommer de selvfølgelig i kurven herovre, og så forlader de siden igen. Det vil sige, at de gik ud af din butik uden at købe noget. Og nu vil vi jo gerne have en mulighed for at sende dem herover en e-mail med de varer, som de har puttet i kurven. Fordi hvis vi kan det, så kan vi måske få folk til at komme tilbage. Det er jo altid en god ting, hvis vi kan det. Men vi kan kun sende dem, hvis vi har lov til det. Hvis folk har afmeldt sig, så vil Klæve jo ikke sende dem. Det kan den ikke. Så du vil ikke have nogen problemer med loven og GDPR. Alle de her ting, det er på plads. Folk har tilmeldt sig. Den kan ikke blive sendt, uden de har tilmeldt sig. Og den kan faktisk heller ikke blive sendt, hvis folk de har gennemført et køb. Det næste her, det er så, vil man sende en mail, eller vil man sende to mail. Jeg har lavet sådan et to mails flow, hvor den første her, den bliver sendt efter et stykke tid. Og igen, så er det sådan, at den her op, jeg tror, det er en time, jeg har sat den til. Øh, det kan vi i hvert fald lige kigge på. Det er sådan, at hvis folk forlader lavet og de ikke har gennemført deres handel inden for en sidste time, så får de en mail med de her produkter, I siger, at du har faktisk glemt din vej vi har gemt den til dig. Så kan man gøre det, at vi lige venter for eksempel 14 til 20 timer her, med at sende mail nummer to med sådan en slags sidste chance. Så det her op, det er sådan en glemt. Og en sidste. Og begge dele er med til at øge omsætningen i din webshop betragteligt. Sådan en tabt kur her kan faktisk øge din omsætning rimelig voldsomt. Du kan måske tænke Jeg har set nogen, der har helt op til 25% de tabte kurer, de har haft, men normalt så ligger det sådan på en 8-10% de kurer, der bliver tabt. Altså det, der ikke bliver gennemført, det bliver faktisk blive samlet op i sådan en e-mail, det er ret mange, man faktisk kan få solgt ekstra til, og det er jo ikke, bestemt ikke nogen dum ting. Alene derfor skal man jo gøre det her, når man går i gang med sin webshop. Der er ikke nogen besøgende rigtig på sig, det her. nu, men jeg begynder at sætte det her op med det samme, for jeg var sikker på, hvis der kommer besøgende ind, de skal tilmelde sig på dem. Jeg kan sende dem et nyhedsbrev, jeg kan lave det her flow. Jeg kan også gå ud og lave en tabkur til dem, når de kommer tilbage til mit site, og det er alt umagen værd, og det snorer, når det første er sat op, skal jeg ikke gøre det igen. Lad os prøve at kigge på det her. Det er heldigvis meget, meget simpelt at, øh, at sætte op. Fordi det, man gør her, det er, at man bare bruger den skabelon, som Kleve har. Lad os prøve at kigge på det. Det er sådan igen, du trykker på Flows. Jeg har allerede lavet den her. Nu viser jeg bare lige, hvor du finder den henne. Øhm, den ligger der. At banden Kart hedder den. Tabt kur, eller forladt kur. Du kan meget simpelt igen bare trykke på Create Flow. Og så kan du her søge efter den. Abandoned Card, den ligger allerede her. Så det er det browser der der. Abandoned Card Reminder, det er den, der ligger der. Så det er meget, meget nemt at have med at gøre det her. Det er super, super simpelt at sætte op. Nu har jeg allerede lavet den lidt, så jeg tror bare, at vi tager den herfra, for det gør det lidt hurtigere at lave det. Så jeg ikke skulle sidde og kigge på alt det. Jeg trykker bare på mit flow her. Selve filteret oppe i toppen er allerede lavet. Der står her, hvordan man starter checkout, som det hedder, når man forlader kunen. Der er selvfølgelig nogle, øh, nogle filtre sat op her, sådan at vi er sikre på at I ikke at sende til nogen, der står her. Placed order zero times since this flow started, det vil sige, når den starter det her flow, jamen så sender den ikke nogen af de pågældende mails, hvis det er, at folk de allerede har fået, øh, fået, fået købt varen. Så, så på den måde der er vi sikre på, at vi ikke kommer til at sende den til nogen, som allerede har fået den. Lad os prøve at kigge på selve mailen. Her der er man altså i to timer. Det er måske lidt meget. Jeg kunne godt tænke mig, at vi her siger, at vi laver det om til minutter, og så siger vi her 75, det er så ja, 90, det er jo så halvanden time. Det tror jeg, at vi tager 90 i stedet for. Sådan der. Så nu går der halvanden time. Så har vi lavet den første mail. Den ser ud, som den gør her. Og øh, der er det en god idé lige at være særlig opmærksom, når man bruger selve billederne her, fordi noget af den tekst, der står henne, er faktisk på engelsk. Alting er på engelsk, jeg har bare oversat det her. Men det der er i det, det er, at hvis vi klikker på den her, står der Antal der. Der står altså Number eller Total på, på den engelske version. Og der kan man trykke på Rolls, så kan man gå over her, så kan man bare skrive Antal, som der står der, og totalt Det står jo fint, som det gør. Alle de andre koder er noget, som trækker de her tabte ting, som folk har glemt. De automatisk trukket ind i kurven her. Så du skal ikke tænke over, hvordan du gør det. Det jeg har jeg lavet for dig. Det er super simpelt at sætte op. Så trykker vi bare her på Gem, når vi har lavet de få så er der en hernede der tilbage til kuren, og så er det altid en god idé. Skulle du have spørgsmål, er du altid velkommen til at kontakte kundeservice, og så er der selvfølgelig en e-mailadresse. Og så er den sådan set overstået. Alt hvad der står på engelsk her, bliver selvfølgelig oversat til dansk, når folk de rammer den. Den næste del af den her tabkur, det er, at man lige kan vente her. 15 timer står den så til, og der er så sidste chance. Og her der er det så formuleret som en sidste chance, og sådan altså en, en, løbende mand ude i den her. Der kan vi her lige gå over og kigge en gang på Edit Mail. Og der er der sådan en sidste chance, du kan stadig nå at få din vare. Hov, oh, der mangler der. Vare. Sådan der. Og så vi har gemt, øh, vi har gemt dem til dig. du finder dem herunder, og så vil der være produkter, som de er fyldt ind, og så er du tilbage til kur. og så er det faktisk overstået med det. Så det er super nemt at sætte op, og det er altså et flow, der virkelig, virkelig kan gøre en kæmpe forskel. Det sidste, det sidste jeg lige vil vise dig her, og som faktisk er et rigtig fedt flow, og som mange ikke får sat op af en eller anden årsag, det er det, der hedder Browse Abandonment. Og hvad er det så for en størrelse? Jo, Browse Abandonment er den størrelse, som gør, at Ej, vi bruger den tegning her igen, og så tager vi lige den blå. Nu sker der det, at personen her modtager også en e-mail, eller har været på sitet for ganske nylig, så vi ved, hvem de er. Så går de ind på siden, og de suser rundt. De kigger måske på nogle kategorisider, de kigger måske på nogle produktsider men de vælger ikke at komme noget i kuren. Det vil sige, at der bliver ikke puttet en vare i kuren. Det vi så kan gøre, det er, at vi kan tage det data, vi har her. og Det kan vi faktisk sende til folk i en e-mail. Det er det, der hedder browser men det vil sige, at jeg er gået ind og browser rundt, og så er jeg forladt siden, uden at købe noget, uden at komme noget i kuren. Men vi har stadigvæk data på produkter og kategorier, så vi faktisk kan lave en mail helt automatisk og sende til folk sådan, så det, de lige de får på mail, måske et par timer, måske dagen efter, alt afhængigt af dit temperament, hvor hurtigt det skal gå, det kan jeg ikke blande mig i, det er meget forskelligt, nogen sender det kort til efter, nogen lader det gå lidt længere tid, det kommer an på, hvordan og hvorledes, man kan måske teste sig lidt frem og tilbage på et eller andet tidspunkt, så finder man den rigtige, for lige præcis din webshop, en god idé at teste tider på alt det her, men det her med lige at skrive sådan en mail, det er en rigtig god idé, selvfølgelig skal folk ikke bombardere, så der er også en grænse for det, man kan sige, at jeg vil kun sende en, med 30. dag, det standard system, man kan også sige 7 dage, eller 15 dage, eller 2 dage, eller 10 dage, det bestemmer du selv, hvor ofte folk skal blive kan vi sige, forstyrret igen af et e-mail for dig. Men de bliver jo ikke forstyrret, fordi de tænker at kigge på det på, et, på et webshop, fordi der er e mailen, så et eller andet sted, så er det jo nærværende kommunikation. Det er i hvert fald spændende for dem at få det alle lige, de har kigget på det, måske ikke få dem til at købe det. Det man laver, altså eller den måde man laver det her på, er næsten for nemt, fordi det er snor lige simpelt. Lad os lige prøve at gå tilbage her til klæve en gang. Trykker på done på den der. Og så hopper vi over her. Klæve Sådan der. Og igen flows. Browser band, band standard. Den findes også inde under alt det andet. Så den findes også som skabelon. Det vil jeg alligevel ikke vise dig her. Det er lidt småt også. Igen, when someone view the product. Det er det, der er det, den gør. Så her der har vi nogle de her flows, de har ikke startet check de har ikke placeret en ordre, og de har ikke været i det her flow de sidste 10 dage. Og det kan man jo sætte, som man vil. Nu siger jeg bare 10 dage på den, det synes jeg måske er meget passende. Og så kan vi lige sige at to timer efter, de har forladt shoppen, så smider vi mailen. Her kan vi selvfølgelig sætte det tidsinterval ind, som vi har lyst til at gøre. Jeg sender altid kun en mail. Lad os prøve at se på, hvordan den er bygget op. Gør vi herunder, der står, fandt du noget, du kunne lide på shoppen, så er en masse ikoner med tøj og sådan noget. Her er lidt til din inspiration så kan vi lige edit den mail der. Og den måde, som det her fungerer på igen, vi har fundet lidt til hej, default navn osv. Det, der er smart ved den her, det er, at hvis vi har fornavnet på folk, så bliver det udfyldt. Hvis vi ikke har fornavnet på folk, så kan vi herinde imellem de to sidste prikket eller kurseøjne der, skrive med dig, så kan man sige hej med dig. Og så står der der efter, om de varer, de varer, du har set på, så snup dem, mens du stadig kan. Og så hernede når der vil varerne være fyldt ud. Husk igen, at den der, den står på engelsk, den, der står, price. Gå lige ind i den, der hedder rolls. Kig over i kolonne 2, og så ret det her, der price til pris. Så har du fået en dansk version af det. Igen her tilbage til webshoppen, meget simpelt, så kan folk kigge der. Så hernede igen, måske kan du også lide. Og der skal vi lige have et feed ind, og jeg tror, at vi tager det her personalized, og vi tager bare tre rækker, det går ikke spor og jeg kunne godt tænke mig på produktprisen også. Sådan der, og selvom der står dollar her, så bliver det altså ændret til danske kroner, når kommer ud på siden. Det er default indstillet, at den bare viser dommen i dollar. Det er der ikke så meget jeg gøre ved. Det må vi lære at leve med. Det er jo trods alt amerikansk system. Godt, vi trykker på save. Vi gemmer save and return. Og så har vi faktisk lavet vores browser bandment færdig her. Vi kan lige prøve at preview den en gang. Og så ser den ud, som den gør her. Der er selvfølgelig stadigvæk de her spøgelsesprodukter fra det gamle feed, som jeg selvfølgelig lige skal have kigget på. Hvor de kommer fra, og det tror jeg jeg vil kede dig med her det er faktisk de tre flows, som jeg anbefaler, at du får sat op. Det er velkomstflow med pop up det er TabQ, og det er browserband. Men hvis du sidder og har nogle spørgsmål til noget alt det her, så er du selvfølgelig hjertelig velkommen som altid til lige at droppe det. Hernede under, så er vi selvfølgelig at vende tilbage til dig så hurtigt som jeg kan. Hvis du godt kunne tænke dig at få flere tips og tricks til det her, hvordan du gør det, så er det fedt, hvis du lige giver den her et abonnere og trykker på klokken. Så ses vi nemlig igen i fremtiden. Tilbage er det bare at sige, at jeg ønsker dig et rigtig god arbejdsløst. Glæder mig til, at vi ses igen. Ha' det godt så længe. Hej!